Vi er ikke et helt normalt lager. Vores emner spreder sig fra almindelige 1200 paller og så op til 2600 i længden, og den udfordring, den skulle vi have løst. Vi sendte nogle af vores pladetyper op til Bila og sagde, vi har den her type gods, den skal køre med. Kan I løse den udfordring? Og der fik vi et godt resultat ud af. Vi fik en ny AGV med forlængede gafler og en speciel load sensor, fordi at vores emner de er så lange. Vores sikkerhed, der hvor den kører, den er blevet optimeret i forhold til, at den får fjernet alle de paller, som de stiller rundt omkring i produktionen. Og ja, så har den været værdiskabende, fordi at den har taget alt det, der ikke er værdiskabende for vores medarbejdere. Det der med at køre fra A til B, det er ikke ret værdiskabende for mine medarbejdere eller for produktionen. Jeg synes, det vigtigste, jeg har fået ud af det, det er, at vi optimerer på vores sikkerhed, og at vi gør det, som vi er gode til i dagligdagen, og så tager AGV'en alt det der, som vi ikke gider at lave, som at køre med paller fra A til B. Så vi har prøvet at tage begge verdener og kombinere det. Jeg har den bemanding, jeg skal bruge. AGV'en, den har ikke taget arbejde fra folk. Den har bare gjort sådan, at jeg ikke skal ud og hyre folk. Det kunne være, at jeg skulle ud og hyre en medarbejder til at hente paller, og det er ikke værdiskabende. Hvis den ikke kunne betale sig tilbage, så er den ikke været her. Så det er i hvert fald en af de ting, jeg tager med.